En gang imellem møder vi nogen i tjenesten, der ikke taler det samme sprog som os. 有什么事吗？ Ville det ikke være sejt, hvis vi havde en oversætterrobot, der kunne hjælpe os? 很高兴认识你。 Maskiner kan ikke forkynde. Men vi har noget, der er bedre. JW Language. Ved hjælp af den kan du lære at tale med alle. Først skal du vælge et sprog, du selv kan. Så skal du vælge det sprog, du gerne vil lære. Den første overskrift handler om forkyndelsen. Hvad vil du gerne lære? Hvordan man siger hej? Ja, for vi skal jo vide, hvordan man indleder en samtale. Lad os høre den her. 很高兴认识你。 det er godt nok sejt. Wow, nu kan jeg snakke med kineser. Lad os tage tjenesten. 有什么事吗？ Ni hao. 很高兴认识你。 哇哦！进来，进来。